Jeg hedder Vibeke Hellmann, og jeg bor i Furesø Kommune. Jeg stiller op til kommunalvalget her for Liberal Alliance. Og det gør jeg, fordi jeg er rigtig glad for at bo i den her kommune. Jeg har boet her siden 1990, hvor jeg flyttede til fra et andet sted i Nordsjælland. Her er grønt, og har søer, og har skov, og her er små byer, og har bykerner. Noget af det, jeg synes, vi skal være rigtig opmærksom på i denne her dejlige kommune, det er, at vi bygger nænsomt, fordi vi ligger så smukt, vi ligger så grønt. Man skal lade være med at bygge de her klodser. Der har været en tendens til, synes jeg, her på det seneste, at bygge meget bombastisk. Det skal vi holde op med. Vi skal bygge med omtanke og fornuft. Der er en udvidelse af Farum Bytorv i gang, og der synes jeg bestemt, vi skal lytte til, hvad Farum By og Land de har af projekter. De har nogle spændende tanker omkring at lave noget, der er noget mere smukt og blødt og lidt rundt og måske lidt kunstnerisk, så noget vi måske også kunne blive kendt for uden for egen kommune. Det er vigtigt, at vi beholder vores eget særpræg. Vi ligger tæt til København, og derfor er det vigtigt, at vi stadigvæk er det her landsby, lille bysamfund med tæt til